Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi altså med det her nye våben. I hvert fald mere end vi gjorde i går, hvor vi fandt den halvanden gang. Den gang der fandt vi et par gange, hvor vi døde også, men jeg fik også et win med den og sådan nogle ting. Og jeg prøvede den i guld. Jeg valgte at upgrade den. Og var det worth? Jeg ved ikke. Ja. Men nu er det så lol, jeg også råd med en RPG, for jeg er heldig at få en RPG offborn to gange i sådan en big chest. I de der bunker chest. Jeg havde sådan fundet sådan en map på nettet, hvor de var. Eller jeg fandt en, og så ville jeg finde ud af, hvor de andre var, og dem kunne jeg så ikke finde. Det er dårligt. Men den ene der, den kunne jeg så meget godt finde. Ja, det var rent tilfældigt, jeg fandt den. Så ja, jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige ud, og lad os bare komme i gang med videoen. Det er det skin, som hedder Webster, du sagde, var en buskekylling. Ja. Det er en fucking and. Jamen, det ved jeg da godt nu, men det... Altså, så langt fra er det jo heller ikke. Hvad er det? Hvor er han anden? Webster. Hvis du går ind under... Nej, det, jeg har bare ind under quests. Nå. Ja, men jo, altså jeg kan da godt se, at han er måske mere en... altså... Okay, påskekylling er måske lidt definition. Han kan godt ligne lidt sådan en kylling. Hvad der? Så der er der god gasgivning her, må man sige. Ja. Smider du lige 3 nades? Ja, men der ligger flere rundt omkring. You are a dick. En blå pump. Stick. Jeg har 6 nades. Okay. Det hører jeg gerne. Best player dødelig. Hvad? Der er en i chatten, der hedder best player, altså sådan nogle kinesiske tegn. Eller japanske, eller fandme. Det er jo nok en løgn. Og tænker at have det navn i spillet. Best player. Og så være helt vildt dårligt, for det er sådan OD navn, man spiller ikke med. Det kunne være vildt, hvis man bare stadig spillede. Jeg synes, vi skal lave en YouTube Originals-serie, som, hvor vi går rundt og finder folk med de der, der har de der navn fra starten af spillet. Altså finder dem i virkeligheden? Ja, og så interviewer dem. Og hvordan de kom frem med de meget kreative navne. Ja, hvordan det føles. How does it feel to be the best player? Damn, it feels good to be a gangster. Der er nogle flere matcher, der har været meget lækker. Den gang, der kan jeg farme. Jo, den kan jeg farme. Ja, den giver så meget, man. Bye bye. Han er stadig ham der. For jeg altid får dem, når jeg skal til at dø, nu. Okay. Du skal ikke til at dø, du har dem ikke. Han skar, men... Sådan er det, når der er nye ting nu, for så må man ofre. Jo, jeg skal skifte P9 lige i hindsight, men Husk den tækker for 2. Yep, så er den bare lige... Ja. Den rykker sig igen. Nej, nu finder! Jeg skulle have fisk. Jeg tænkte bare, jeg troede ikke, den ville rykke sig allerede. Jeg havde lovet lige mærke til dig, man. Wait. Der er sådan en speciel kiste der. Sådan en de der, der bunker chest der. Det var nok godt. Hvad skal du finde et map af hvad? Og de der chests, om der er andre i nærheden. Ja, det er det hus, du har markeret der, ja. Ja, der kan være en. Herude eller andet sted, der prøver jeg det ikke ud. Okay. Det kan være, jeg kan få dem i en god rarity i dem jo. Man ved aldrig. Nu brokker jeg mig. Jeg har fået 3 lille af våben i det spil. Ja. Den her gang var det fint nok. Så var det en, en primal. Ah, okay. Primal rifle. Det er fint. Men... De to første gange var det fucking også primalvåben, som var lort. Det kan også være, at de heller ikke 100% spawn rate, den der under jorden. Men jeg synes ikke lige, jeg kan se noget her. Kan du se noget der? Der er nogen foran os. Og der, ja. Og jeg kan ikke se noget, der er gravet ned her alligevel. Au. Ramt med en 100. Toby. Den anden er cracked. Nøjede den ene. Det var faktisk nogle ret gode næste, det. Han er inde i bygningen. Han bygger op. Er det Kobe? Nope, jeg ramper mig. Han er taget på. Hej. Den trælse spiller med uden, det var sådan en bagunder. Jeg bliver lige spammet på højre. Med E. En af ramt 20 og...
Han hoppede ned egentlig. Der er jo den ene her. Der må han jo lade være. Jeg kommer bare væk. Nakke. Nice. Den anden er her. Der er en, og der er en oppe på mig lige før. Ja. Yeah. Han er fuld rocket her med. Ja, jeg tager nogen med. Han er helt ind i hovedet på mig. Det er lort. Ja, det gør han ikke. Det er ment. Jeg ved, om der er noget inde. Jo, det er der. Jeg kan dog ikke lige... Jeg har ikke lyst til at smide min RPG. Må jeg få 3-4 kills med den eller noget. Ja, det skal du... Det ved du ikke. Det kunne være fedt nok, men... Så er det måske også blevet lidt for meget, men hvis man blev ramt af en RPG. Altså sådan... Hvis man decideret blev hit af den. Ja. Så skulle den skade 200. Ej, det lød meget. Åh, kønner! Ja. Hvad så? Hvordan bruger man lortet? Hvad har du fundet? Har du fundet den? Jeg har fundet to gange for mig. What? Han... Okay, han var bag mig mere. Wow! Ja, han vundt på mig. Det er jeg da bak. Hey, var det ramt det skud, ikke? Wait. Ja, tak! Jeg blev ikke pickaxed. Jo, jeg blev pickaxed! Hvordan ramte de der skud, ikke, Nuffy? Jeg ved det ikke. Det var det lige på, var det ikke? Jeg synes også, du burde have gjort noget damage. Det havde nok ikke gjort så meget alligevel. Nej, men det så da virkelig mystisk ud. Jeg kunne se, at skuden er ramt. Men der skete ikke noget damage. Der skete ikke noget damage. Den der fandt... Ja, du fandt den så. Det var lige, når vi skulle til at dø. Ja. Yeah. Den er faktisk... Altså... Og ved du, hvor den var åbnet? Den var åbnet i lilla. En kiste lige ved siden af der, hvor jeg fandt en lilla også. Lige mellem der, hvor jeg fandt to af de tre lilla af. Så du også så en kiste, hvor der var den der i Nuffy? Ej... Nuffy! Jeg har fundet den! Det betyder nok, at vi dør. Okay, du er fight, der kommer. Oh shit! Lidt voldsomt måske af mig. Jeg hader den der rifle der. Altså, den er så dårlig. Jeg kan godt sige krig med 2 HP. Så jeg fandt den igen, og så døde vi nu. Det var også dårligt mig, det der, men jeg hader den der Maxi rifle. Den kan jeg simpelthen ikke... Så er det heller en burst. Jeg lander i det hus, jeg fik en guld APG. Jeg håber på, at få en guld APG igen. Okay, jeg fandt den. Den var. Og der var en APG! Det er chavu. Ej, jeg fik en, det er sådan. Det var ikke en Asien. Han er skrællet. Han er hvid. Ham sættede du sgu. Kæft, jeg har for mange kills med en APG. Den er også voldsom. Jeg har fundet lige så mange APG'er, som jeg har fundet den der. Hvor fanden er der sidder, inden jeg skyder han? Den er på fucking zipline med fuld skjold. Han bare sidder og skyder. Han ramte for næsten altid skjold. Hvor siger mappet præcis? Ja, det er jo ikke meget præcis. Det er faktisk en ret stor kiste, der er tegnet. Det kan også godt være, at... De er i så stort et område. Jamen, altså, det er de det. Ja, nemlig det her, det vil give... Nej, det tvivler jeg på. Jeg tror, at de er ret præciseret. Det er dem, der er lidt sweaty, jo ikke? Jeg kan altid høre på mig, når jeg finder noget spændende, var nu. Ja! Er den ikke så præcis at skyde med den her? Oh fuck. Nu fik jeg ikke en APG, det er farligt. Han lukkede ham der. Obi. Jeg går ikke så godt med min APG i det her game. Det skal jeg lave, alle omkring. Jeg kan suicide på ham måske. Nå. Det gik godt til sidst. Jeg prøvede suicide mig. Ja, det var måske lidt det vi var ude i der. Det indrømmer jeg gerne. Er det nogle rockets? Jeg tror ikke jeg tør give dig selv. Hvad mener du? Okay, så vi har fundet flere løveblæser end i går. Eller bladblæser, eller... Jeg ved ikke, hvor du får de løver fra, mand. Nej.
Det er fordi, det er fordi, den knurrer sådan. Jeg har en bue til long range, det er det. Okay. Nej, lilla Nufi. Du har en i blå. Det er sidste gang. Ja, det er rigtigt. Nej, jeg kan ikke. Jeg kan ikke noget lort. Kan jeg da heller ikke. Stand big pump. Løber han bare ud i zonen for at dø nu, eller? Jeg ved ikke, hvad han laver, faktisk. Skal jeg langt du har et shield. Stor shield. Han går ikke også. Prøv at stikke nu, vel? Nej, ikke rigtigt. Nej, den er... Den er han purset? Ja, ja. Altså, men hvad den sidste han... Hvad laver han? Det er mystisk, det der, Nufi. Jeg ved ikke, hvad han strategi om det der. Nu er han ramt. Jeg tror, måske han vil have kortet. Ja, han er død. Jeg... Ja. Jeg fader det ikke. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Ja, jeg skyder en explosive. Jeg har ramt begge to. Ja, jeg blev jittet ud. Okay. Jeg har ramt begge to med den her. Du skal gøre cracket. Knocket af fault. Delivery. Cracket. Fed. Okay, nice. Åh, oh, jeg skyder en, jeg ikke kan se. Knocked. Han er hvid. Nice. Ja, han er cracked under. Nice. Jeg har smidt min skar. Og lige så er du forberedt. Okay, jeg er forberedt nu. Jeg skyder med flæ... What? Wait. De kom ud fra zonen! Ham den ene, han er shockwave. Han røg ud i zonen. Jeg bare kommer herovre. Wait. What the hell? Ham der er længst nede, ved. Han er knocked. Jeg ved ikke, jamen, om det er ham. Ikke ham, der ved. Nå, han er knocked nu. Ja, okay. Det var ham. Det var ham. En nede, sådan imellem. Nå, nice. Der er en længere. Der er tre mand, er det, jeg prøver at sige. Så der er de to dernede, og så er der... Jamen. Er du rockets? Du er seriøst bare... Jeg er den største... ...stor raket. Jeg er en kæmpe kont lige nu. Jeg bygger sig lige ind. Jeg tror ikke, de har flere masker der. De ved ikke, hvor vi er, eller hvad? Maybe. Den ene er cracked. Nej, han er rød i zonen. Hvor er han hjemme, så jeg lige på... Ja. Jeg skal måske ind der. Væk! Lige ude! Han. Ja! Ej, jeg må være folk. Og mig selv med den her, fik. Okay, vi var også nogle gamer. 8 og 12. Fik jeg 12? What the heck? Hvad fik jeg 8? Jeg fik 12, okay. Nej. Du fik 12. Oh. Mit loader, det var så fucked. Det var så min egen skyld. Vil jeg smide en skar for en shockwave, når jeg allerede har den der junk launcher og en RPG. Men det er også bedre, Nufi. Det er bedre. Kan man ikke spraye noget. Det er meget bedre. En shockwave. Det skulle han ikke være en del af. Har du nogen reboot? Så kan vi gå og fight ham lige med. Nej, lidt for en big point. Ja, der ligger nogle flere der. Tag dem lige med, hvis du ikke kan bruge dem. Og hvad gør de nu? Så kører de bare væk. Det er ikke usynligt. Det gør de. Holy shit. Skal vi efter dem? På net. Hi mates. Oh, sorry. Det er bedre. Han er hvid den bagerste. Ja, men jeg har da ikke noget... Vi tager lige en ny bil nu, okay? Ja, det er dem. Det er jo... Okay, det er ramt, ikke? Kan du ikke lige en over? Det synes jeg også. 75. Det er cracked. Ja, der skal den lige sådan. Kan de videre? Ja, de kan gøre for. Hej, mate. Hej, mate. Den har været ud. Den er ikke knæet. Bumbo over dem bare. Knocket. De har ramt meget, ja. Nå, var det worth? Og et hold mere. Ja, der er spiller 3 ålder nu. Gå der. Så må jeg også nogle match her. Oh. Ja, fuck. Kønner! Ja, men jeg er nødt til at... Ja, men du bokser mig af! Jamen... Han havde da dræbt mig før dig. Derfor er det farligt at være inde i en boks. Correct. Det er skuffet, ja. Ja, det er farligt at være i samme boks, fordi så når man editer, så er der chancen for, at man lige fucker den anden op.
Men det er også bedre, Nufi. Jamen, vi skulle ud der. Vi prøvede jo at jagte ham der. Vi skulle dræbe ham der. Det er rigtigt. Og jeg har minis, hvor fanden har jeg dem fra? Ved du hvad? Har vi altid haft dem? Jeg er blind. Det er simpelthen bare mine lige. Det er så dejligt at komme ind, og så er der nogen, der bare sidder derinde og hygget. Det er bare det bedste. Jeg har ikke flere mats. Det var meget damage. Fordi skal jeg håbe, jeg ikke bliver laser i båden, men det er da stor chance for, at gøre. Ja. Der er ingen chance for, at du ikke bliver laser. Nej. Wait. Okay. Den havde de læst, hva'? Jeg tror ikke, at det var meningen, det der. Det var det dem fra før. Ja, der er sgu ikke flere mats. Ej, det var også træt, at de skulle stå der efter de fire hold, der holder os ud. De er også fucking switch, dem der. Det er de, og de er fucking stacked. Har de pickaxe'en? Det har jeg ikke engang set. Det lykkede mærke sig. De skal også bare ud og i gang med næste game. Der er ikke noget chill der. Nope. Ej, de var stacked. Og de står der og holder os. Det var ikke godt. Men vi er bare den ene, så ja, det var fint game, mate. Fint game. Ja, det var bare videre. Next. Så det giver på det kort der, hvor de der kister, Nufi. Mm. Du gætter aldrig, hvor der kan spawne en kiste ind. Bunny bub. Nej, det er ikke der. Så gætter jeg det aldrig. Jo, altså jo. Tænk dig om. Sted, du har meget kært. Nej! Ja, der er det. Skål. Jo, der kan det er løgn. Der kan spawne sådan en kiste. Et fakt. Halvintens. Jeg ramte ham 80 der, bror. Bror, det er næsten hver dag nu. Det er backbling. For det symboliserer mig så godt. Trash. Ja, det er det. Det er så godt backbling. Men det er jo fra trash. Så har jeg lige outroen på, så kan jeg lige tage min headset af. Håber lige, at vi ikke bliver laset. Jeg kører lidt små stif. Mit outroen fungerer perfekt der nu, for der er ingen grund til at... Jeg behøver ikke... Jeg behøver er du kæld, du swerver, man? Ja, men jeg behøver slet ikke til at muske på keyboardet, jo. Og kan den keep going? Nej. Jeg kunne godt tænke mig en bedre shooty booty. Thank you. No problem. Er det med mig? Ja, jeg tager lige shotgun, så kommer jeg. Kan du holde dig live? Det kan man, det ved jeg. Prøv at det gør. Nok en en. Ikke damage. Drag en anden. Helt ud. Han er ikke tilfreds. Jeg kommer nu. Bare lavet nu, Fie. Jeg var lige i gang med at lave den forkerte shotgun. Så gik jeg fuld panik. Okay, jeg behøver ikke gå. Okay, fint. Jeg har godt med loot her. Jeg behøver ikke lave noget om. Jeg prøver lige, jeg kan se ham. De stoppede for at tage den lidt kit. Det var selvfølgelig også et bier med. Og jeg fik elimet der. Ja, nej, ham den. Han stod bare restet. Wow. Lige der åbent der. Og så åbner jeg for at skyde ulten, og så vil jeg skudte ham her. Hvad fanden er det for noget? Jeg vil gerne ind til mig nu. Husk på væggen. Ja, der hvor du også lidt i vejen. Oh, har du? Oh, Nufi! Oh! Let's go! Og så lige kom. Lige skal nok også lidt op af... Lidt op af... Jeg havde med det samme. Der kommer jeg nemt op. Nice. Blot op af den bold. Yes. Nufi spiller fodbold. Rotation det her. Nævlen ikke fungerer til to mennesker. Er der? Ja. Ingen er klog til det her nu. Det går, hvor det bliver i dag. Der offrer du mig lige til guderne. Ja, men jeg var nødt til at skulle have længere. Ja, det var fint. Ja, det... Du skal bare spille. Ja. Hvor er den sidste henne? Hvorfor skudder de kun på mig? Eller? Han tog meget damage. Okay. Tror ikke, jeg skal bekymre mig for. Er det nok alligevel en? Det var godt, du ikke dræbte ham så. Den sidste hvide.
He's a white ass motherfucker! Holy shit, he's white. Eight! Se, du havde ikke vundet, hvis du ikke havde taget shotgun. Ej, nej, det var den, der gjorde det hele nu. Altså, jeg har prøvet nogle loadouts, jeg ikke er vant til i dag, må man sige. Og se om den her fik jeg ikke brugt overhovedet, men altså. Nu, hvor finder vi en junk launcher? Den har jeg ikke spillet så meget med, som jeg gerne vil. Hvad siger du? En junk launcher, eller en recycler, eller hvad den hedder. Hvor finder vi den? I junk. Det vil give mening. Jamen, så burde... Ham der, han kunne godt sælge den. Ja, han er sådan, altså... Han er sådan en sælgergud. Ja, det kunne han da være. Og så kunne jeg han... Jeg lander lige herop. Hvis okay. Lander... Så skal han ikke kunne upgrade. Så han bare fucker alle i arena. Og så bare give ham sådan en dag i stedet for. Det vil kunne et eller andet. Og de skal ikke skrive noget om det? Nej. Det skal bare sådan ske. Det er sagt mig selv, jeg begynder at mini her foran. Oh. I'm a good guy. Har du nogensinde tænkt over Billy Island er bad guy? At den lyder som det der We Are Number One fra Lazy Town? Ja, lidt. Jeg har ikke en Big Prom, jeg kan lige upgrade. Sådan der, nu har jeg en Big Prom. Ja. Jeg laver en revolver. Åh, oh, jeg overvejede det. Kan vi lige så godt. Havde du ikke en Big Prom, sagde du? Jeg har lavet en guld pump nu, og en lille revolver. Så skal du da fucking opgradere, mate. I need a recycler. Hvad skal jeg upgrades? Det er overhovedet ikke worth det her. Spild af penge, men altså. I'm fucking rich. You're fucking bitch. I'm a rich bitch. How to waste money 101. Jeg har en harpun med 10 skud i. Kønne er en newfie boy, der er en det. Og klar, kønne. Du skal afsted. Det var ikke meget sandt. Galt det. Team planings. Så nej, han smuttede ikke. Og der er to af. Han skal bare ind. 52, så ikke meget. 124, du mere. En af 1 HP, der er så også. Den, ham der, han også 1 HP. Kør der! Jeg nu skal poppe med, ellers jeg dør. Scoff Gaming! Bedre. Jeg tror også, jeg tager en Sky i stedet for en revolver, som jeg har brugt penge på at upgrade den. Og det er sagt med ting, du havde at se. Det går, jeg svært. Så skulle jeg have medkittet der. Jeg tror, jeg skal lade den first die, og så få de kort, for jeg kan ikke få dem af her. Ja, lad mig se først. Oh my god. Jeg skulle så meget poppe det medkitt. Jeg tænkte ikke, at de var nogen kans. De var kans. Selvfølgelig har folk kans nu. Det kan du ikke være surprised over. Hvor kan jeg ikke spænde en boom? Er det en euphemism? Hvorfor man altid facer en bestemt retning egentlig? Det ved jeg faktisk ikke. Det er bare fordi, jeg synes det er lidt irriterende. Det ville være rart, hvis der var en måde, hvorpå man kunne... Ja, sådan vide. Hvad for en vej, man skulle løbe direkte over spore. Det ved jeg faktisk. Jeg har aldrig tænkt over den. Jesus! De er tilbage! Hvorfor fløj de ikke efter dig? Ja, det ved jeg heller ikke, hvis jeg er sådan en. Jeg markerer en boomer. Jeg ved ikke hvorfor. Han gik kun efter boomer. De kommer over. Ja. Jeg går lige op. Jeg ramte dig, så sorry. Jeg kommer med. Jeg har ikke så mange mere tilbage. Jamen, der er det 3, det var fint. 72 på den ene. Den anden er cracked. Fed. Get fucked! De var irriterende længe. Fuck dem! Vent, skal de lige ældre end så? De er gået, tror jeg. Der er ikke nogen, der spækker mig. Ja, der er en, der spækker mig. Kan jeg godt lide. Og så bliver de jagtet også. Kæft, de er irriterende. Kan jeg lige få nogle gusko? Nu kommer der et hul. Mit hold, ja. Fyne, jeg flyver bare til Mars. Jeg flyver helt derovre. Det er derovre. Fint. Det er også bedre. Nyt hold! You love to see det, it! Du hader at se. Jeg har 100 match tilbage.
Ja, du får mig. Han lifede mig der. Er noget. Cracked. Jeg må irritere også ham der. Fuck, der er mange switch i den her lobby. Jeg har... jeg fik næsten ikke engang. Ja, så får du mig. Altså, det var switch efter switch efter switch. Og kæft, der er mange, og de vil bare i hovedet på en alle sammen. Det ved jeg. Jeg sweatede også i den fight der, men det var jeg fandme nødt til. Jeg er også en gamer. Jamen, det har været lidt... lidt voldsomt, synes jeg. Jeg begynder at ramme bedre. Det tror måske, det er noget at gøre med, at jeg spiller lidt mere Fortnite nu, end jeg spiller Pixelmon igen. Nå, jeg piker mig igen, så får en skud med det. Nok den ene herovre. Nice. Først er bare. Nej, jeg har stående, eller jeg skulle lige sidste skud over. Jeg kommer over til dig. Jeg prøver at chokke ved mig om den anden. Ej, det ville kunne noget, hvis jeg ramte det der. Jeg fragget den ene. Jeg går på ham. Han er nok den største gamer af de to. Han død. Hvad siger jeg kan få ham med den her? Han er krakt. Han er... jeg lader ham være til dig. Han er under den der. Han dør nu. Nej, han er ude herovre. Han er ude over til venstre. Kaboom! Det var worth at upgrade den til guldnuffen. Det var derfor han døde. Var det i det her game jeg fik? Ja, det var det her. Jeg fik en af de der sweats med sådan en. Oh. Er den her? Ja. Den er så sjov. Altså, den er... Jeg kan den godt lide den. Den skader meget. Ja, det gør den. Og den er sådan... Folk forventer den ikke. Specielt hvis man sådan lige shockwaver op, og så... Og dunker den. Ja, det er det. Den er altså ikke... Den er ikke dum. Det er ikke OP. Og det er ikke sådan, jeg tænker, at den skal jeg bruge hvert game. Men den er meget sjov.